Vi har valgt en let traverskranløsning fra Fyns Gravudstyr, da det er meget fleksibelt, det er støjsvagt, og det er enormt nemt for vores medarbejdere at betjene det. Mit navn er Peter Thomsen. Jeg er udviklingsdirektør og ejer af Dansk Gummiindustri. Dansk Gummiindustri er en gammel familieejet virksomhed, og min bror og jeg, vi er fjerde generation. Største delen af vores omsætning i virksomheden, det går til den danske vindmølleindustri, hvor vi har specialiseret os inden for at lave beskyttelsesudstyr til transport af vinger, naceller og tårn. Og jeg vil sige, på det punkt, der er vi faktisk ret dygtige. Den her nye tilbygning, det har været absolut et nødvendigt onde, da vi er vokset ud af rammerne, vi havde i forvejen. Netop på grund af den store ekspansion inden for vindmølleindustrien. Vi har tilføjet knap 1800 kvadratmeter her, som vi håber på kan holde et par år endnu, inden vi er nødt til at tage fast i en etape med her. Men det må tiden vise. Grunden til, at vi har valgt Fyns Kranudstyr, er, at vi gennem mange år efterhånden har haft et godt samarbejde. De har serviceret både vores porte og vores løftudstyr, og kommer hvert år til den årlige gennemgang af udstyret, så vi kan følge det lovgivningsmæssige. Og så er det nemt og bekvemt. Det fungerer bare rigtig godt for os.